De grønlandske børn her i bussen er særligt udvalgt. De er spydspidsen i et projekt, der på få år skal gøre Grønland til et moderne land på niveau med Danmark. Tanken er, at børnene skal blive så gode til dansk, at de kan være med til at løfte udviklingen i Grønland, når de vender hjem. Men det skal snart vise sig, at det ikke er muligt at bygge et lille Danmark i Grønland. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens, men vi er en del af hinandens historie. Det her er en fortælling om 300 år, på godt og på ondt. Det er en historie om to vidt forskellige folk, om store visioner, magt, tab og håb. Det er Danmark og Grønlands fælles historie. En time sejlads fra Nuuk ligger lille Narsaq. I dag er den gamle bygd forladt, ligesom mange andre bygder rundt omkring i Grønland. De står tilbage som symboler på, at landet engang så helt anderledes ud. Engang boede her næsten 100 mennesker her i lille Narsaq. Der var masser af liv. Børnene gik i skole, der var en lille butik og en kirke. Og menneskene her levede af fiske og jage, ligesom man gjorde i de fleste andre små bygder og byer langs den grønlandske kyst. Grønland er et enormt land. Fra nord til syd er der over 2.500 kilometer, og der er ingen veje mellem byerne. I midten af 1900-tallet foregår al transport med skib om sommeren og hundeslæde om vinteren. På vestkysten vokser byer som Gørtup, Holstensborg og Sukkertoppen. Men de fleste af Grønlands omkring 30.000 indbyggere bor mindre steder spredt langs Grønlands kyster. I bygder som lille Narsaq er man herre over sit eget liv. Man tager på jagt eller fangst, når vejret tillader det, og man lever på mange måder frit. Men det er også et liv med begrænsninger. Det er meget grænrækkende, der man at der vil at der vil rette nogle rækkende gælder rækkende med dig. Og så så til alle går, når går sig andre rækkende, når går som at der vil rækkende en anden rit. Bilder sønere, gælder rækter sømmere. Der er vel jo ikke meget. Så jo næsten rækter jeg til at lukke, eller når jeg gælder dig, gælder rækter sømmere. Jeg er ikke besættet. Må jeg ikke sige, at det bitte går over. Kan du mindre, at jeg er rækter, jeg er en ungere i USA? Ah, nej, nej, det er andre bækker i Søda. Ah, bækker. Altså, det er noget, jeg så kalder os og kan. Altså, så til at lave en medrækket bedrejer for sig, og så kan jeg, at du andre og imrælder i den her nødt og til at gå. Og jeg har lagt dem nu nok af fik. Det er så godt, nu er det rart, der er rart. Imrælder om, og inden om en år, jeg så kalder den nok gissat af lønne. I slutningen af 1950'erne er der flere og flere, som flytter ind til byerne, for blandt andet at arbejde i den voksende fiskeindustri. Men i Danmark mener man, at udviklingen går alt for langsomt. Så herinde i det, der på det tidspunkt hedder Ministeriet for Grønland, mødes repræsentanter for begge lande. Og deres opgave er at lægge en plan for, hvordan Grønland på kun 10 år kan blive moderne og ligestillet med Danmark. Mogens Boserup er økonom. Tak fordi jeg måtte komme. Han er ansat af de danske politikere og skal lave de udregninger, der kan gøre Grønland til et moderne samfund. Med en god økonomi. Vi står over for en enorm opgave med at udvikle Grønland.
Og de beslutninger, som I kommer til at træffe her, ja, de vil forandre Grønland for altid. Grønlænderne bor jo i dag langs med kysten på cirka 150 steder. Og på nogle af disse bopladser er der helt ned til 5 indbyggere. Vi bliver nødt til at samle grønlænderne i 3-4 store byer herover langs med vestkysten. Og det er der, at vi kan bygge det moderne Grønland. Det er der, vi kan give dem alle de moderne goder, såsom hospitaler, skoler, sunde boliger. Og vi skal fokusere på følgende områder. Beskæftigelse. At det er et skukket, der er meget lunge om, og jeg har sådan om Sibautis, at det er meget lunge det sende. Erhverv. Og uddannelse. Planen Boserup her ved at fremføre vil få indflydelse på alle dele af det grønlandske samfund og fundamentalt ændre måden, grønlænderne lever på. For det første skal de ikke længere fange sæler. De skal fange fisk. Masser af fisk, som skal forarbejdes på fabrikker i de store byer langs vestkysten. For det andet, så skal grønlænderne uddannes. Og da de fleste uddannelser ligger i Danmark, så skal de lære at tale dansk. Og for det tredje, så skal der naturligvis opføres nye boliger til de mange grønlændere, som søger ind til de store byer. Det er en plan, der koster mange penge. Men i 1960'erne buldrer den danske økonomi afsted. Og politikerne i Danmark er parate til at bruge flere milliarder på at gøre Grønland moderne. I løbet af de næste par år pakker beboerne i Lille Narsaq deres ting sammen og flytter ind til Nuuk, eller Gørtup, som byen hedder på det her tidspunkt. Det må du misse en endnu et rassabut, nu når raffibut mani, i må du nit at du kan ud af mani. I slår en gang, i slår op på det, men jeg bliver af sin sand og mig, og jeg slår ned af det, i må betale også, i slår af dem nu godt. Siden 1800-tallet er flere og flere danskere søgt ind mod byerne for at bo og arbejde. Men i midten af 1950'erne er der ikke længere boliger nok i byerne. Og nu begynder forstederne at vokse. Overalt skyder topmoderne boligblokke i beton op. Og sådan nogle skal grønlænderne også have. Mine herrer, kom endelig tæt på og se modellen herovre. Der mangler boliger i Grønland, for befolkningstallet stiger. Allerede i begyndelsen af 1950'erne satte den danske stat nemlig et udviklingsarbejde i gang, som har forbedret sundheden. Jeg synes, at jeg har lagt mig der, i du har lagt op.
kalas mærktas, der kusandre anikillimata. Når personer har fundet billedsætteneret, du begynder at gøre nærmere andre. Så i den her ejendom, der er der varme, og der er rindende vand, og der er WC. Alle de moderne faciliteter, som man har brug for. Ja, man har boet i umoderne, dårligt isolerede bygninger, som ikke var særlig godt for sundhedstilstand og bolig. Kunne sige, området er jo helt klart en integreret del af modernisering, fordi hvis man skal have en sund befolkning, så skal man også have nogle sunde boliger. I dag er der boligblokke i flere af de grønlandske store byer, og alle har vendt sig til, at de er her. Men i 1960'erne er det her en helt ny måde at bo på, og en stor omvæltning for mange af dem, der flytter ind. Raffinne eller raffinne nødder. Nødder så nødder ikke til nille. Hvis ikke så raffinne sig mig. Samo. Må jeg lukke jo? Jeg så til at lukke. Giv sig til dribben nok dækket. I mig går ind nok død. Og nok der fik godt til dækket. Der er alle der sig til en ret i lægge sig mig. Så kunne jeg så ringe. Ахлааны мемаа гуй гахсимасса. Рекаросо. Men det var nu heller ikke altid nemt at flytte ind i en moderne lejlighed. Tidligere der havde man jo været vant til at bo i et mindre huse med masser af plads udenom. Den plads var der jo ikke længere. Det er ikke kun grønlændere, der flytter ind i de nye blokke. Flere og flere danskere flytter også til for at bo og for at arbejde. Danske ingeniører, læger, håndværkere og skolelærere strømmer til Grønland. Det er ikke nyt i sig selv, at der er danskere, men omfanget er en helt, helt ny ting. Der skal udbygges et sundhedsvæsen og skoler, og der skal bygges boliger, der skal laves veje, og det medfører et kæmpe stort behov for arbejdskraft, og også for faglært arbejdskraft, som der ikke er særlig meget af i Grønland på det tidspunkt. Planen er, at grønlænderne selv skal overtage arbejdet i fremtiden. Men det kræver, at mange flere grønlændere får en uddannelse. Der er meget med ret, synesaret, kunne man slå ind. Der er man ikke, i som er det ordet, der er på grønlændet, og rasi, i din nærmere ressas. Lars har en hund. Skriv hund. Blandt toneangivende grønlænder, der har der været et meget stærkt og et stadig stigende ønske om, at der skulle ske en virkelig massiv udvikling i forhold til grønlændernes evne til at mestre det danske sprog. Manden drikker af en kop. Skriv kop. Man så det som en gradvis vej til, at grønlænderne kunne begynde at overtage deres egne anliggender. At de selv kunne besidde stillingerne, at de selv kunne drive politikken, at de i det hele taget kunne opnå uddannelse. Hanne har et hus. Skriv hus. Det meste af det undervisningsmateriale, man bruger i Grønland, bliver lavet i Danmark. Hun. Og handler om Danmark. Katrine spiser en pære. Skriv pære. Journal. Pære? Altså, en pære, som er en frugt? Det, nej. Jamen, lad mig lige vise. Her,
træ. Og så pære. Hænger der pære på? Altså. Pæretræ. Altså, man kan spise en pære. Så plukker man den. Og så. Okay. Det var det hele. Så må I gerne lægge opgaverne op på bordet her. I 1960'erne bliver der holdt godt øje med de grønlandske børn, som er gode til at lære dansk. Hvor er det godt. Bliv ved med det. Rigtig flot. Fra begyndelsen af 1960'erne og de næste mange år frem, bliver omkring 1600 grønlandske børn sendt til Danmark for at gå et år i dansk skole. Børnene skal gå i 6. klasse, og de skal indkvarteres privat, altså hos danske familier over hele landet. En af dem er Gubik. Kan vi godt køre? Det, jeg kan huske fra formålsparagraferne omkring at sende de udvalgte grønlandske børn til Danmark, der stod, at vi skulle lære moderlandets sprog og kultur at kende. Og det var formodentlig det, som var hovedformålet. Allerede i 1951 blev 22 grønlandske børn sendt til Danmark i et forsøg, der senere er blevet kendt som eksperimentet. Børnene skulle være Grønlands fremtid, men forsøget fik tragiske konsekvenser. Nogle børn vendte aldrig hjem, andre kom på børnehjem, og flere af børnene glemte det grønlandske sprog og fik aldrig nær kontakt til deres familier igen. Der er en meget stor forskel på det forsøg eller eksperiment, man laver der i 51 og i de år frem. Og så det, man sætter i værk i meget større stil og mere som en almen praksis her i 60'erne. En virkelig væsentlig forskel er, at de her børn, de vender tilbage til deres familier. Og i øvrigt, de er betydeligt ældre. Så er det din tur næste gang. Men de har i hvert fald det til fælles, at de har haft et meget, meget langt ophold i fremmede opgivelser langt væk fra deres familie. I 1960'erne er det skolen, der indstiller børnene, men de grønlandske forældre, der beslutter, om deres børn skal afsted til Danmark. Gubik bliver sat af i Vestjylland, og det er en helt ny og fremmed verden, der venter ham. Og her har vi så Gubik. Velkommen til Janderup. Vi har glædet os til at møde dig. Vi skal den vej. Farvel. Ha' det godt. Held og lykke. Jeg kom til at bo på en bondegård med 1000 grise og køer. Og det var jo helt nyt, det hele. Altså godt nok forstod jeg en lille smule dansk, men vestjysk, synes jeg, det var for videre at komme. Det her, det er rullepølse. Rullepølse. Det er kød fra en gris. Gris? Ja. Er I gris i Grønland? Nej. Nej, nok ikke. Det her. Det er gamle ole. Det er bare noget, man kalder den. Prøv at lugte. Ej, den venter vi lidt med, ikke?
huske den skole, jeg gik på. Jeg tror, der var omkring 800 elever i alt, og jeg var den eneste grønlænder. Det var også, skulle jeg hilse at sige, sin sag at klare sig igennem dagligdagen. En del af de børn har fortalt om, hvordan de oplevede meget store savn, følte sig ensomme. For nogens vedkommende blev mobbet og holdt udenfor og blev ringeagtet, fordi de var grønlændere. Som jeg jo havde i Danmark sådan en vis tradition for at se på som nogen, der på en eller anden måde var lidt tilbagestående. Lidt primitiv. Ikke helt lige så udviklet, ikke helt lige så dannet og fine som os andre. Læs i den så pænt som Ole, så kan du gå glad i skole. Der er jo ikke nogen tvivl om, at mange af dem, som nåede at erhverve sig kendskab til det danske sprog og kunne tale det og begå sig nogenlunde, som danskerne gjorde, at vi opnåede nogle fordele i det grønlandske samfund. Men da jeg selv fik børn, og de kom i den alder, så tænkte jeg tit på, kunne jeg finde på at sende mine børn afsted til et vildt fremmed land, hvor de ikke kendte sproget og kulturen osv. Og det tror jeg ikke, at jeg i min vildeste fantasi kunne have gjort. Den store plan for moderniseringen af Grønland er så småt begyndt at virke. Mange flytter ind til de store byer, og fiskeindustrien vokser. Der bliver fanget torsk og rejer, som skal forarbejdes på fabrikkerne. Og her er der særligt brug for kvinder. Der sker en stor udskiftning i magtforholdet mellem mænd og kvinder, fordi det i så høj grad også er kvinder, der faktisk finder arbejde inden for betalt lønarbejde. Hvor det før altid jo har været manden, der kom med fangsten, så bliver det nu i høj grad kvinderne, der faktisk i mange tilfælde sikrer familiens økonomi. Helt klart så er modernisering noget, som kvinderne tager til sig. Det er en mulighed for at selvstændiggøre sig, tjene sine egne penge og stå på egne ben. Og det er jo også altså modsat tegn for mændene, som mister status. Samme. Det er sådan, at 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 det er Jako, ilapigak kasi na ako doon. Masag ako sa ako, pasak ako sa tingin naman. Kasi,
til sikker, om det kan være slet, det er som helst. Ej. Men så det kan så sige, når det er. Jeg må komme meget nødvendigt. Jeg kan så sørge på mig. Man fjerner det gamle grundlag. Bygderne, bygdelivet, fangerlivet, det forsvinder. Men i mange tilfælde kommer der jo ikke noget i stedet for. Fordi at folk så kommer ind i byen, hvor de ikke rigtig føler, at de får en plads. Kan der sulte så indring i tut? I din hjert indring i tut? Nu når jeg finder ingen, ikke? Altså ingen i slår sådan, at nu sort til det. Bujerne rapper. Mogens Boserup ved godt, at moderniseringen kan skabe problemer for den enkelte grønlænder. Der vil være en svær overgangsperiode, når man forandrer samfundet. Men det handler om at gøre den svære periode så kort som muligt. Det gælder om at få alle i arbejde, og allerhelst i fiskeindustrien, som er lokomotivet i den store omstilling. Og for at gøre fiskeindustrien så effektiv som muligt, skal alt fiskeri samles i de store byer på den sydlige del af vestkysten. Mod syd fryser havet ikke til is om vinteren, og derfor kan man fiske effektivt året rundt. Men længere mod nord, i byer som Uummannaq, skaber ideen om at samle fiskeriet stor bekymring. Om nogle få måneder vil havet herude fryse til is og gøre fiskeriet mindre effektivt. Uummannaq er derfor ikke på listen over de steder, staten i 1960'erne ønsker at modernisere. Så indbyggerne her og i de omkringliggende 7 bygder går en usikker fremtid i møde. Indbyggerne i Uummannaq har ikke lyst til at flytte. For i begyndelsen af 1960'erne har byen på mange måder det, der er brug for. Her er både en stor skole, butikker og et velfungerende sygehus. Men folk her er bange for, at staten vil lukke det hele, fordi moderniseringen skal foregå længere sydpå. En af dem, der er bekymret for Uummannaqs fremtid, er Elisabeth Johansen, der i 1960'erne bor lige herinde. Elisabeth, også kaldet Elisabeth Nguak, og hendes familie får en afgørende betydning i Grønland og Danmarks fælles historie. Som den første kvinde nogensinde er Elisabeth Johansen i 1959 blev valgt ind i det grønlandske landsråd, det øverste politiske organ i Grønland. Jeg har aldrig brugt det, siden jeg aldrig har slået et givet til sæsse. Som landsrådsmedlem har hun mulighed for at sige, hvad hun mener. Både over for grønlandske politikere og over for den danske stat. Og noget af det, hun kæmper for, det er jo de her yderdistrikter. Det er jo også, fordi hun kan se, at der er et potentiale med fangstfiskeri. Og måske også en kritik af den overordnede plan, der ligger for Grønlands udvikling. Altså hun vil jo gerne nuancere og se på de muligheder, der er forskellige steder i Grønland. Uli, Lars Emilia, lige nok på grund. Elisabeth Johansen arbejder på sygehuset, som ligger lige her. Her har hun både grønlandske og danske kolleger. Men der er noget, der undrer hende. Den ligestilling mellem danskere og grønlændere, der bliver talt så meget om, er svær at få øje på i hverdagen. Elisabeth hører til den voksende gruppe af grønlændere, der har taget en uddannelse i Danmark. Hun er uddannet som jordmor på Rigshospitalet. Og på sygehuset i Uummannaq har hun både danske og grønlandske kolleger. Godmorgen, Elisabeth. Godmorgen. Godmorgen, Birgitta. Ja, du kan bare gerne med Birgitte. Må jeg gerne det. Tak. Men selvom grønlændere har den samme uddannelse som danskere og det samme arbejde, så får de ikke det samme i løn. En dansk sygeplejerske tjener mere, får særligt tillæg for at tage til Grønland, gratis flyrejser og tilskud til for eksempel bolig og tøj.
Elisabeth er ikke den eneste, der undrer sig. De grønlandske politikere er godt og grundigt trætte af, at de udsendte danskere får mere i løn. Derfor diskuterer Mogens Boserup og den såkaldte G60-kommission i overvis, hvad man skal gøre med lønningerne. Altså, vi kan ikke lave om på, at der er forskel på lønningerne i Grønland. Hvorfor ikke? Fordi vi er afhængige af at få de veluddannede danskere til at tage dig til. Mm. For eksempel sygeplejersker. Der er ikke nok uddannede grønlandske sygeplejersker. Og hvis vi ikke giver den danske sygeplejerske et tillæg, en høj løn, ja, så tager hun ikke derop. Nå, det er rigtigt. Og hvis vi samtidig giver den grønlandske sygeplejerske samme høje løn, ja, så vil vi skabe alt for stor ulighed mellem grønlændere, der har en uddannelse, og grønlændere, der ikke har en uddannelse. For Mogens Boserup er det et spørgsmål om tid, før problemet løser sig helt af sig selv. Han forestiller sig, at så snart Grønland er moderniseret, vil danskerne rejse hjem igen. Og så er uligheden jo væk. Fødestedskriteriet. Fødestedskriteriet. Er man født i Grønland, så får man en løn. Er man født i Danmark, så får man en anden. Det har altså ikke noget med race at gøre. Det handler om geografi. Mogens Boserup argumenterer også for, at det ikke er et etnisk kriterie, fordi der er også danskere, for eksempel, der bliver født i Grønland. Men altså, når man kigger på det, så er det jo måske 99% af alle, der bliver berørt, det er grønlændere. Grønlændere og danskere skal i stigende grad arbejde sammen. Men samarbejdet er ikke uden vanskeligheder. De danskere, der er i Grønland, de ser jo folk, der ikke tropper op til tiden, eller som slet ikke tropper op, hvis vejret er godt. Og det er jo noget, man ikke er særlig glad for på dansk side, fordi det er ustabilt, og det er jo noget, som man egentlig ikke kan arbejde med. Det passer ikke til et moderne samfund. Godmorgen. Samuel. Du kommer for sent. Samuel, jeg forstår ikke, hvad du siger. Men hvis du skal arbejde her, så kommer du til tiden. Når du har et moderne samfund, som er bygget på vestlige principper omkring det her med at møde til tiden, eller i det hele taget møde op, så er det også et brud for mange mennesker, som tidligere har haft friheden til at gøre, hvad de vil. Men nu skal du møde på et bestemt tidspunkt. Du skal være der så mange timer. Når arbejdsdagen er forbi, tager de danske håndværkere hjem til barakkerne, som er deres midlertidige hjem i Grønland. Og barakkerne bliver hurtigt kendt som stedet, hvor håndværkerne mødes med grønlandske kvinder. Men når sommerens byggerier er slut, rejser mændene hjem til Danmark igen. Og nogle af kvinderne står alene tilbage med resultatet af deres møde. Flere tusinde børn bliver disse år født uden for ægteskab. Mange lærer aldrig deres far at kende. De har ikke ret til at bære hans efternavn eller arve ham, sådan som loven i Danmark giver danske børn ret til. Den børnelov, der gælder i Danmark, gælder nemlig ikke i Grønland. Men børnene har også et andet problem. Altså, det var jo i Danmark heller ikke på det tidspunkt så normalt, at man var barn af en fraskilt mor, eller at man ikke kendte sin far. Så det, der ligesom bliver tilføjet i Grønland, det er den her etniske konflikt. At det bliver til en af de ting, som bliver skillelinjen mellem danskere og grønlændere.
I København arbejder Mogens Boserup videre på de udregninger, der skal sikre, at Grønland bliver et moderne land med en bæredygtig økonomi. Lønningerne i Grønland er en afgørende brik i det økonomiske puslespil. Før Mogens Boserups fødestedskriterium kan blive til lov, skal de grønlandske politikere i landsrådet tage stilling til forslaget. Der er jo selvfølgelig en lyst fra dansk side til, at man imødegår i landsrådet, og man hører på den, at man fremmer de grønlandske interesser. Elisabeth Johansen har taget den lange vej fra Uummannaq til Godthåb. Landsrådet skal holde møde. Der er mange ting på dagsordenen. I 1964 er der især én ting, der optager Elisabeth. Nemlig, at grønlændere og danskere skal have samme løn for samme arbejde. Elisabeth Johansen er oppe mod stærke kræfter. For mange af de grønlandske politikere er enige med Mogens Boserup. Man skal have økonomien til at hænge sammen. Man anerkender også, at man ikke er det sted, man skal være endnu. Og så må man sige ja til forskellen i løn. Elisabeth taber kampen. Det lykkes hende ikke at overbevise kolleger i landsrådet, og senere samme år bliver fødestedskriteriet indført ved lov. Fødselskriteriet er nok et af de mest omdiskuterede og også et af de mest forhatte punkter i forholdet mellem Danmark og Grønland. Og det skyldes, at det jo åbenlyst er en forskelsbehandling mellem danskere og grønlænder, på trods af, at man jo i virkeligheden fra 1950 havde ønsket og talt om, at man vil have ligestilling. Og i eftertiden har det jo også været noget, som man har kigget på med glødende had. Rassunat nu nasiak amnerat, er jeg rassujak dog til tineratu. Hans idip er sammen om mig. Gadasi kultorer på dunge vimmigut er der tomne rappo. En ung skolelærer ved navn Abulorak Mogensen har fået taletid i Grønlands Radio. Og han sætter ord på nogle af de følelser, der begynder at sprede sig i den grønlandske befolkning. Som vi ser rundt omkring på kloden med alle oprindelige folk,
Vi lider jo af de samme problemer. Vi møder de samme problematikker omkring misbrug, selvmord, sociale problemer af enhver slags, lav uddannelsesgrad. Op mag hij zo graag. Indtil videre er der kun nogle få grønlændere, der siger deres mening højt. Men snart sker der noget, som får modstanden mod danskerne og alle deres planer til at brede sig. Og det begynder herinde i byen Rusliset. Rusliset ligger på Diskoøen ud for Grønlands vestkyst, 500 km nord for Polarcirklen. I 1960'erne er Rusliset Grønlands 6. største by med næsten 1.500 indbyggere. Siden 1924 har den danske stat drevet en kulmine på stedet. Men op igennem 50'erne og 60'erne så tog olien jo over på verdensplan som et langt mere effektivt energimiddel. Så der er jo ikke noget under i, at kullet kommercielt set blev udkonkurreret. Det er uklart, hvem der i sidste ende træffer beslutningen. Måske er det politikerne, måske er det embedsmændene i ministeriet. Men uanset hvad, så kan indbyggerne her Rusliset i 1968 læse i avisen, at kulminen skal lukkes. Men den danske stat lukker ikke kun minen. Man nedlægger også alle de andre funktioner, som staten driver i byen. I løbet af de næste 4 år lukker børnehaven, skolen, sygehuset og butikken her. Politibetjenten og brandfogeden rejser. Og til sidst lukker man for telegrafstationen og elværket. I sommeren 1972 er alt det, der får en by til at fungere, væk. Både befolkningen i Rusliset og Grønlands befolkning i det hele taget så nedlukningen af Rusliset som en tvangslukning. Indbyggerne i Rusliset har ikke noget eksistensgrundlag tilbage. Og i løbet af årene rejser de alle sammen væk. De fleste flytter til store byer, hvor staten forsøger at skaffe dem arbejde og boliger. Da de sidste beboere forlader Rusliset, har man gennemført Danmarks historiens største organiserede folkeflytning. Det har haft mange menneskelige følger for dem, der blev tvangsflyttet. Altså, når vi bliver spurgt, hvor kommer du fra, så siger vi Rusliset. Der er stadigvæk den her tilknytningsfølelse hos mange familier. Beslutningen om at lukke Rusliset var lang tid undervejs. Og i processen blev politikerne i det grønlandske landsråd også spurgt om deres holdning. De sagde ja til, at byen blev lukket, og befolkningen blev flyttet spredt rundt i alle byer. Men det, der måske er allervigtigst i forhold til det, det er, at det kom til at stå som en dansk beslutning. Rusliset bliver et vendepunkt i Grønland og Danmarks fælles historie. For nu har mange grønlændere fået nok. Grønland er på 10 år blevet forandret. Og selvom mange bygder og byer som Uummannaq ligger her endnu, mener Elisabeth Johansen, at moderniseringen har haft alt for store menneskelige konsekvenser.
I Danmark er der også nogen, der er begyndt at se kritisk på udviklingen. Det gælder blandt andet Mogens Boserup. Hans arbejde med G60 er slut. Mange af hans anbefalinger er ved at blive realiseret. Men det, der nærer ham mest, er, at der stadig er lang vej til ligestilling mellem danskere og grønlændere. Sandheden er, at grønlænderne er underkuet. Hvorfor? Fordi de fleste grønlændere stadig kun taler grønlandsk. Og dermed vil grønlænderne altid få tildelt den underordnede rolle. Derfor er der for mig heller ingen tvivl om, at grønlændernes virkelige ligestilling kræver, at de lærer at tale dansk i langt højere grad, end det er tilfældet nu. Man må nok se i øjnene, at det grønlandske skriftsprog ingen fremtid har. For ham hænger dansk og modernitet sammen, og det er jo måske ikke så underligt, fordi lærebøgerne er på dansk. Informationen er på dansk. Bare man nu lærer de her folk dansk, så vil det hele gå meget nemmere at sluse dem ind i den moderne verden. Men på det her tidspunkt, der er grønlænderne jo begyndt at se, at de får ikke en ligeværdig plads inden for det danske system. Og der ser man, at det der med sproget altså har en afgørende rolle også for folks værdighed. I sommeren 1970 rejser Boserup til Grønland. Det er landsråd, som han inviterede ham til at tale på en konference i Holsteinsborg om Grønlands fremtid. Som noget helt nyt er en række unge, veluddannede grønlændere med til konferencen. Og de sætter spørgsmålstegn ved den udvikling, der er i gang. Nu er jeg. Namaste. Jeg er rigtig på. Alle de her ting, der skete, fik folk til at reagere. Det kan ikke være meningen, det her. Ikke nok med lønmæssig diskrimination. Ikke nok med, at man nedlagde bygderne. Ikke nok med, at man nedlagde Rutschlisæt kulmine i byen. Altså, der var så meget uretfærdighed, at det vækkede harme hos unge mennesker, som vi. Jeg var selv med i Holsteinsborg-konferencen, og der kom så Mogens Boserup og skulle uddybe, hvorfor han havde foreslået, at sproget skulle afskaffes. Man inviterer manden, og man behandler ham pænt. Han fik lov til at forklare. Og da det hele sluttede, så ville man give ham en gave. Den gave Boserup får med sig hjem fra Grønland ligger stadig her i hans gamle hjem i Charlottenlund. En kajak. Overrakt med ordene, der ser man, hvordan Grønland vil se ud, hvis vi berøves vores sprog. Altså, at et Grønland uden det grønlandske sprog er som en kajak uden skin. Den vil synke. Altså, 70'erne er det mest politisk aktive årti i Grønland. Jeg tror, det er blandt andet, og ikke mindst på grund af den debat, der blev skabt på baggrund af Holsteinsborg-konferencen. Mange finder svaret i inuit-kulturen. De gamle traditioner bliver genopdaget. Maskedans, kajakken og trommedans får en opblomstring, mens rockbandet Sumi fylder stuerne med protestsange.
Asivik-bevægelsen begynder at holde politiske sommerlejre, hvor Grønlands fremtid bliver diskuteret. I København demonstrerer grønlændere mod olieboringer, mod Grønlands optagelse i EF, og de unge besætter ministeriet for Grønland. Og ud af oprøret rejser sig et alt overskyggende spørgsmål. Kan og skal Grønland være et mere selvstændigt land? Vores egen definition på vores motto, Siumut, det er, at vi gerne vil bevæge os videre. I begyndelsen af 1970'erne har en ny generation af unge grønlandske politikere kæmpet sig ind i landsrådet og i Folketinget. En af dem er Elisabeth Johansens søn, Lars Emil. Og at vi gerne vil arbejde for, at disse politiske beslutninger fremover træffes i selve Grønland. Lars Emil Johansen og partifællerne i det nystartede Siumut-parti, Jonathan Motzfeldt og Moses Olsen, bliver tilsammen kaldt for de tre isbjørne. Vi sagde, at Grønland skal selvfølgelig styres på baggrund af grønlandske værdier. Dengang, det var utrolig frækt, fordi det var en afstandtagen fra Danmarks holdning overfor Grønland. Så sagde vi, at vi ønskede at opbygge Grønland, der i højere grad byggede på grønlandske præmisser og grønlandsk kultur. En stor del af de ting, som mange mennesker er utilfredse over, det er jo konsekvenser af en fjernstyring fra København. Man træffer beslutningerne i København og prøver at administrere Grønland fra København. Og det er klart, at på så lang afstand er der en hel masse ting, der svigter. Det er ikke muligt at lave et lille Danmark i Grønland. Der går ikke ret mange år, før vi får indført din hjemstyrordning. Det er efterhånden helt sikker på. Fra 1975 og fire år frem forhandler danske og grønlandske politikere om fremtiden. Og de er sådan set enige om, at Grønland skal have hjemmestyre. Ideen med hjemmestyret er, at Grønland ikke skal løsrives fra Danmark, men at grønlænderne skal bestemme mere selv. Fremover skal beslutninger om for eksempel skoler, sundhed, erhverv og boliger træffes i Grønland. Det vil være et rigtig godt sted at starte. Ikke? Ja. Og der følger penge med fra Danmark. Det såkaldte bloktilskud. Når man så nået ikke ret udsat, så de så er det jeg. Anden er sådan sådan rapport. Anden er sådan bjørs, så ikke den magt at underkøres. Der var meget stor latsnes, altså enten har man dårlig samvittighed, eller også har man en virkelig ønske om, at nu skal det altså gøres på en bedre måde. Jeg vil altså tro på det sidste. Men der er én ting, danskerne og grønlænderne slet ikke kan blive enige om. Nemlig, hvem der skal have rettighederne til rigdommene i den grønlandske undergrund. Den, der har retten til Grønlands undergrund, kan potentielt tjene rigtig mange penge på alt fra olie til ædelsten. Og for nogle af de grønlandske politikere betyder retten til undergrunden, at de på sigt kan opnå deres endelige mål. Der er jo en række ressourcer i Grønland i undergrund, som på sigt kan give økonomisk selvbårenhed og dermed muligheden for, at Grønland kan blive politisk uafhængig, selvstændig. Siden 1700-tallet har danske konger og politikere herinde på Christiansborg haft magten over Grønland. Men efter fire års forhandlinger er man nået frem til en aftale, der på mange måder ændrer ved hvem, der bestemmer. Og det bliver begyndelsen på et helt nyt kapitel i historien om Danmark og Grønland. Grønlænderne får ikke retten til undergrunden. Men 1979 bliver alligevel et afgørende år i forholdet mellem Danmark og Grønland. Næsten 260 år efter hans ede ankom til Håbets Ø, får Grønland hjemmestyre. Og det bliver fejret overalt i hele landet. Hele befolkningen i Grønland bør ønske hinanden tillykke med hjemmestyret. Vi bør i al vor glæde ikke glemme, at generationer før vor også har bidraget for at gøre det muligt at nå det mål, som vi nu har nået. Med lov skal land bygges.
står der som indledning til den ældste lov i Danmark. Med egen lov og egne hænder skal Grønland nu bygge sin egen fremtid. Jeg vil appellere til repræsentanter for den danske regering og i det hele taget det danske folk, at I giver os en chance til at gøre vores egne erfaringer. Så overrækker jeg da Landstinget det originale eksemplar af loven om Grønlands hjemmestyre. Måtte det blive indledningen til en ny og lykkelig epoke i Grønlands historie. Hjertelig tillykke mit folk, mit land og vores fremtid. Tak. Men min sådan orden nu er kun rammer, kan der et person er jo andet i sin indrap. Det som nu næste er der nu begyndende, at nu er man godt sinnet, der er mig ikke nu, men min er givet sig at finde ud til indrap.